Lights, camera, action! Der var engang i et eventyrligt land en konge, der hed Sulaiman. Han var meget klog og fair, og Gud, Allah, valgte ham til at være en profet. Gud gav ham også superkræfter, som fik ham til at kunne tale med dyr og bestemme over magiske væsener. En gang brugte han sin klogskab til at løse et problem mellem to kvinder, der begge sagde, de var mor til det samme barn, på en retfærdig måde. Gud, Allah, opfyldte Sulaimans ønske og gav ham magiske kræfter, som for eksempel at kunne styre vinden, så han kunne rejse super hurtigt. Dronningen af Saba ville finde ud af, om kongen Sulaiman virkelig var så klog, som folk sagde. Hun rejste til ham med nogle svære gåder. Da hun så hans smukke slot og hørte hans kloge svar, blev hun meget imponeret. Hun så, hvor klog og speciel han var, og hvor meget magt han havde. Til sidst forstod hun, at Sulaiman var en særlig budbringer fra Gud. En dag, da Sulaiman gik en tur med sine soldater, hørte han myrerne sige til hinanden: "Skynd jer ind i jeres hjem, så I ikke bliver trådt på af Sulaiman og hans soldater ved et uheld." Han smilte, fordi han syntes, det var sødt, at de passede på hinanden. Profeten Sulaiman genopbyggede et meget vigtigt sted, Al-Aqsa-moskeen, som ligger ved siden af klippekuplen i Jerusalem. Profeten Sulaimans historie viser os, hvordan man skal være klog, ydmyg og venlig mod alle, mennesker, dyr og naturen. Han lærer os at være retfærdige og huske på at være taknemmelige over for Allah. Husk at tilmelde jer vores YouTube-kanal, for at give jeres børn gaven af viden og glæden ved at lære om deres tro. Lad os sammen gøre læring til en sjov og berigende oplevelse. Tak fordi I kiggede med og på gensyn.